kraft er af uendelig stor betydning for lægemet. En evig kilde til sundhed, styrke og livsglæde. Første gang man udsætter sit legeme for solens stråler, er huden meget følsom. Og uden særlig beskyttelse vil den hurtigt blive forbrændt. Derfor er det forkert at tage solbad som damen her. Solbadet må i begyndelsen kun vare 10-15 minutter. Og for at styrke og beskytte huden, må man forinden gnide sig godt ind i Nivea-creme. Den gør huden modstandsdygtig og forhindrer, at den bliver tør. Nivea-creme, der indeholder det hudbeslægtede eucerit, styrker huden og gør den smidig. Samtidig fremskynder Nivea-creme pigmentdannelsen og fremkalder således en smuk og naturlig solbruning. Dette er den fornuftigste måde at tage solbad på. Ligger man imidlertid timevis i solen for hurtigt at blive brun, så må man indgnide sig med den nye Nivea Ultra Olie. Den holder de stærkt brændende kortstråler tilbage og lader kun de lange solstråler indvirke brunende på huden. Således undgår man forbrænding og bliver smukt solbrun.